Og man kan se, at en tredjedel af dødsfaldene sker blandt udlændinge, selvom det kun er en femtedel, som den udenlandske arbejdskraft udgør. Man estimerer, at det kun er hver femte ulykke, der anmeldes, at kravene til den udenlandske arbejdskraft er generelt set anderledes end den danske. Der er respekt for, at danskere skal have tid til at lave arbejde. Det er der på ingen måde for den udenlandske arbejdskraft. De bliver ikke betragtet som en arbejdskraft med værdi. Nogen kalder det et teknisk hjælpemiddel, som er udskifteligt, hvis ikke det arbejder sammen. Men vi mangler konkret, hvad gør vi så ved det? Og nogle af de ting, som vi så også gør fremadrettet, vi kan køre videre i forhold til de konkrete samråd. Og jeg tror også, taget ved lære af i forhold til i dag, det er jo dejligt at opleve, at man har en minister, der taler med, men det er måske at blive endnu mere konkret på, hvad det er, vi så dykker ned i, og så tager simpelthen nogle bidder for bidder i forhold til samrådene, og så bare blive ved med at mase på, fordi så kan man i hvert fald håbe, at man kommer til at forstå. En anden ting, jeg tror, der kommer til at virke, det er, at vi laver en høring. Og det rejser jeg også i dag, og det kommer udvalget formentlig til at beslutte her på næste udvalgsmøde, at Folketinget inviterer jer ind til en høring, hvor vi får forskerne til at komme til tiden, men også forskellige fagforeninger, som har konkret finger på pulsen, men også rigtig gerne nogle af jer, som er arbejdsmiljørepræsentanter eller fælles tillidsrepræsentanter, måske er nogle af de migrantarbejdere, som vi også taler om, at de også kan få ord. Derudover så er der noget, der hedder i paragraf 20 spørgsmål, og der er både nogle, vi kan køre mundtligt ned i Folketingssalen, som lidt er et samråd på speed, altså det vil sige, at man på en eller anden måde på et kvarter skal gøre det, et samråd kan på en time. Men min oplevelse er nogle gange, at det faktisk kan være lettere at få nogle svar på sådan en, fordi det bliver for mærkeligt i sådan en situation ikke at svare. Og jeg har, med mit korte oplæg lige her nogle eksempler bare på byggepladser, for at fortælle lidt om, hvordan det er på nogle af de københavnske byggepladser. Ja. Så en sag, jeg selv var meget inddraget i, det var i slutningen af byggeriet, så tester man kraftværket, og det gør man ved at sende 600 grader varmt damp igennem de rør, der er lavet. Og det frigiver så nogle giftige dampe, som vi kalder isocyanater, fyldt med tungmetaller og kraftfremkaldende og så videre. Og der besluttede byggeledelsen, at det skulle ske samtidig med, at vi arbejdede videre på kraftværket ude. Og at der blev lavet nogle målinger, så når de målinger viste, at der var grænseværdier for isocyanat, der var overskredet, så skrev man det på tavle, og så skulle man ellers finde pladsen. Og så havde de danske firmaer selvfølgelig sådan et varslingssystem, hvor vi blev varslet, og vi havde værnemidler, vi havde åndedrætsværn, og vi havde sms-billeder osv. Men altså, det havde vi hundredvis af udlandske vikarer i åbent, ikke? Vi kunne efter med i hvert fald flere gange derovre, og de så meget mærkeligt på os, fordi vi gik rundt og havde advarselsblink og åndedrætsværn på, og sirenerne i udlandet. Og det endte jo også med, at der foran erkendte, at der jo i dag er hundredvis af udlændinge, der er blevet hjemsendt til, hvor de nu kommer fra i Østeuropa, som er blevet udsat for gift i dampe, men aldrig nogensinde har fået noget at vide om det. Men det vi så går og frygter allermest, det er jo, at på vegne af hele branchen, at vi bliver ramt af de forhold, som i dag er forbeholdt de udenlandske. Vi frygter løntrykkeri, vi frygter manglende organisering af overenskomster, vi frygter, at nogle af de forhold, vi kan se, er syd på grænsen, kommer til os. Og så kan vi se, hvordan ikke mindst vores arbejdsmiljø allerede i dag konsekvent bliver forringet.